Hey YouTube! Ja, altså, det er min server her. Vi har godt nok ikke lavet en video på den endnu. Den anden, der gik der lidt fuck i det og sådan. Og prøv at se, lige her, når man... Ja, han filmer os. Og det her, regler og ranks. Og herinde, der starter man. Og... ja, okay, det var ikke sådan. Ikke camp i vandet. Prøv at se, det her det er PvP, vi lige har siddet og lavet. Og jeg tror, det er sådan cirka, når man kommer hertil, at man kan PvP'e det der. Og her, der starter man. Og jeg har fjernet chat-ting. Her, der kan man nakke. Og der er vist også lige lidt herhen. Her, det kan man nakke. Ja, herhen, der kan man bare lige herud, hvis man... Og hvis I camper i vandet, så bliver det... Ja. Og skal jeg lige se, hvordan vi gør? Og vi mener det faktisk bogstaveligt talt. Prøv at se. nu prøver jeg lige godt med camper. Ja. Mathias, du skal komme ud i PvP. Ja, vi demonstrerer lige. Okay, vi demonstrerer lige, hvad vi gør ved jer, hvis I camper i vandet. Vi TP'er jer herud, og så gør vi sådan her. Ja, det er sådan, vi gør. Vi TP'er jer ude ved PvP. Ja, så gør vi sådan her lige oven i fjeset på jer. Men det er også kun, hvis I camper i vandet. Eller camper op på den her side og venter på den der godt. Man må heller ikke stå sådan her camp. Jo. Det her, det tæller jo for i vandet. Men hvis I bare står her i vandet og camper og vange, eller står den bare heroppe, så går I herud, så går I ned i min lava, Og så gør jeg sådan. Og så kommer jeg og gør sådan her. Sådan der gør jeg. Det er sjovt. Ja, altså hvis den bliver fuld. Og på et tidspunkt, der skal vi nok gøre sådan, at det bliver op til 25. 25 eller 100, der kan være en... Nok 25. Og hvis den bliver fuld, så sætter vi den op på 30. Ja. Og hvis jeg undrer jer over, hvorfor jeg sagde, ja, op til 25 eller det der, og op til 10. Ja, at det der crap der, det var fordi han satte, der blev droppet, når serveren blev fuld. Og jeg kan godt vise jer, hvordan vi laver drop party. Ja, vi har ikke fået lavet drop på. Nej. Vi demonstrerer bare lige her i PvP. Og så er Mathias den, der er inde på serveren og... Ja. Far, jeg skulle da glemt at skrive Ingebanen. Vorpsborg. Det her, det går. Chris, læs første regel op. Og forresten, det er infection-tuber. Chris, kom herover og læs første regel op. Jeg skriver lige ikke en hack. Ban forever. Okay. Regel 1. Grief tilladt. Regel 2. Ikke spam. Ban i 10 minutter. 3. Ikke play med OP og så videre. Ban 20 minutter. 4. Ikke spam tools. Stuff i chatten. Mute 1 time. 5. Ja, hvis der er nogen, der ikke ved, hvad mute det betyder. Det betyder, at man ikke... Altså, det er sådan, man ikke kan skrive i chatten. 5. Vær respektfuld. Og hvis man ikke er det, så får man ban i 1 dag. Og hvis du har et forslag til regler, så sig det til en KGamer.dk eller MB Jensen. Det giver ikke nogen mening.
Og det kan man fungere midt i 1 time med, hvis det er en god regel. Og 7 ingen hæk blandt forældre, som jeg lige har skrevet. Og prøv at se, det her er smart mekanisme, jeg har lavet. Lige når man går ud, så kommer der fyrværkeri. Fyrværkeri! Skal I så lige se reglerne? Og så er de gerne... Nej, ja. Wheelowner, Kong Fister, KGM.dk, KGM.dk, det er mig. Minioner, MB Jensen, Minion, altså, og han er Minioner-YouTuber, jeg er Wheelowner-YouTuber. K-owner, der er ingen. Head-admin, Fister 3293, Super-admin, ingen. Admin++, admin+, admin. Ja, vi skal lige have whitelist af alle dem. Der er whitelist på. I kan skrive i kommentarerne om en whitelist-ansøgning. Moderator-supermoderator, det er der ikke nogen, der giver med. Det er der heller ikke så mange, det der. I kommentaren, hvis I gerne vil ind på serveren, så skal man gå. Og I kan lige se, hvem der er whitelistet. Og så skriv venligst, hvad I hedder. Ja, skriv hvad I hedder på Minecraft og white. Ja, alt det der. Eller bare få os på Skype. Ja, hvis I ikke har en YouTube-kanal, så får jeg os på, så er der os på Skype. Min er... Det er den der, I skal følge på Skype, hvis at I vil. Det der. Ja. Min Skype gør. Og det, jeg tror også videoen, eller hans Skype kommer til at stå i beskrivelsen på hans. Jeg har prøvet at huske nu, det er fucking punktum. Ellers kommer der alt for mange. Der kommer kun 2, hvis de ikke skriver punktum med. Ja, det har man da. Ja. Det er mig og en anden, der hører et eller andet med det. Nå, det var så det, vi havde der. Ja, nej, skal vi ikke også lave droprum og sådan noget? Eller nej, det kan vi lave i næste. Men ses YouTube!